så far kom til masser af musik op. Brrrr! Den! Luft! Op! To, kom til fortsæt! Tre, der er til to mere! Luft! Ja! Den, der er lige at fortsætte, Ville! Fem, bliv ved, Sige! Hvad er det, godt ud? Kom, seks, tag en mere! Tag en mere, Sige! Ja, du er en fra de op, kom! Ja! Ja!